Jeg er født på Lolland, døbt i København, i St. Pauls Kirke, i Nyborg. Jeg boede i Nyborg hele min barndom og hele min ungdom. Boede hos mine forældre. Min far var i søværnet, så det ene, så det var igennem, da jeg kom op i 15-16 års alderen, hvor jeg begyndte at gå i byen og mødte nogen inde i byen, inde på Trocadero inde midt i byen. Der var blandt andet John og hans kammerater Nick og Peter og Denner kom så også med, var med derinde, og han kom rundt med dem, spillede sammen med dem. De havde et band, der hed Star Chaser dengang. Vi mødtes inde i byen, og så blev jeg inviteret til at komme ned i deres øvelokaler og høre dem spille. Og sad og lyttede, og det var sgu meget sjovt. Og så spurgte de så mig om, hvad vil jeg sige, kan du ikke spille bas? Jo, så det kan jeg vel nok. Så jeg har jo altid spillet akustisk guitar, fra jeg var stor knægt. Så jo, det kunne jeg vel nok. Så satte den sig sammen med mig og viste mig nogle skalaer og noget forskelligt på basen. Så nå ja, okay, det kan jeg sagtens finde ud af. Bare jeg lige fandt ud af, hvor toner de lå sådan med på bum. Så kunne jeg løbe rundt på basen der. Det var fint, så det fandt jeg ud af. Tim, det er du sgu god til. Okay, så fortsætter vi bare med det. Så røg jeg til London i 78, ja, efteråret 78. Jeg blev udlært jeg arbejdede i sådan et tekstilfirma, engelsk, tysk, fransk, whatever. Det var over hele verden. Der var Tekstil Limited, og der blev jeg så sendt til London, og jeg fik tilbud, om jeg ville derover og arbejde, så det ville jeg gerne prøve. Der var jeg havde været forlovet, og hun var lige flyttet fra mig i foråret, så jeg tænkte, det er jo glimrende muligt for mig at komme lidt væk og komme på andre tanker. Så jeg tog et halvt år derovre, men så ville jeg så gerne hjem igen. Og så, der havde de så fået en anden bassist på, der hed Jens, som havde været med i Bratz. Og så skulle han til at lave noget Bratz igen, men det blev så uden Denner. Der var Hank med, og så det var sammen med ham, Peter hed han vist, der også har været i Sots. Han spillede guitar på et tidspunkt i Sots, jeg ved ikke, om han er der mere. Men der var Denner, han blev fortsat så i Star Chaser der, så kom vi tilbage, så ville vi godt begynde at spille noget lidt hårdere musik. Så vi skiftede navn til Danger Zone, og det var så John Brandes og Michael Denner og mig på bas og Nick Smith på trommer. Da vi så havde spillet sammen et par år, eller halvandet, eller hvor meget det nu var, så blev vi skulle i studiet og lave demobånd. Og vi synes, der manglede lidt ekstra med lidt mere fylde i rytmegitaren. Så der var det så, vi kontaktede King og Hank. Der havde de Dannemørs for Fab på det tidspunkt. Men der var kun dem tilbage i bandet. Så vi spurgte, om de ville være os behjælpelige og gå ind og spille en ekstra guitar, og så lægge noget sang på. Og det synes de lød som en god idé. Og de havde så også et par numre med, så vi så øvede op, og så gik vi ind og indspillede dem. Og der trak John sig så. Og han sagde, han kunne godt se, at Hank havde lige den der anslag med attacker og kunne spille lead også. Han var en glimrende lead-guitarist samtidig. Jeg er stadigvæk i øvrigt. Så John havde sagt, jeg trækker mig. Det kan jeg godt høre. Det bliver bedre med bare jer, hvis det er. Og der blev sen, så gik vi også slet i navnet Danger Zone og blev så Merciful Fate og blev sammen. Så fandt vi så ud af, at trommeslageren, han fungerede ikke rigtigt. Han var ikke helt skarp til det der med hele halvtakt og skiftende og alt det her, så vi var nødt til at prøve at søge efter en ny. Der prøvede vi de første 20 trommeslager, tror jeg, inden vi fandt en. Ole hed han jo også. Jeg kan ikke huske, hvad han hed til efternavn, men min mor kaldte ham indianerkællingen, fordi han havde sådan en kæmpe langt hår. Og så lige har sådan bare sådan en midterskilning, sådan fladt langt med midterskilning. Og hun synes, han lignede, men han vidste godt, at han grinede bare. Hun sagde, der er indianerkending også med i dag. Ja, det er godt for Hansen. Så det grinede han bare. Så. Ole, han spillede så trommer i et stykke tid. Vi nåede at spille en enkelt eller 2 koncerter, tror jeg. Inde i Herlev og inde i Tostrup Medborghus. Men han havde noget astma og noget besvær med sin vejrtrækning. Så og når du så skulle spille sådan en hel koncert på en 1,5-2 timer, hvor det var, vi nu spillede, det havde han slet ikke luft til. Og han sagde, at han var desværre nødt til at stoppe, fordi han kunne ikke. Og på det tidspunkt skulle vi til England, vi skulle over til Bristol og indspille noget derovre. Vi også skulle ind og lave noget for BBC. Og der prøvede vi så et par stykker med, og så var der så pludselig en, der siger, jeg kender en nede for Hundi, det er Kim. Så ham fik vi ind og prøvede, og han passede perfekt ind, altså trummemæssigt.
der var han perfekt, altså med hele og halvtakt. Han var skide god til de der takter. Og så havde han havde arvet sin mors hus nede i Hundi. Så det blev så omdannet til vores øvelokale, stuen. Så der var vi nede 7 dage om ugen og øve. Det var noget ved, at stod op om morgenen, fik vi morgenmad, tog på arbejde, kom hjem, spiste lige aftensmad, og så var det bare at stige afsted med toget til Hundi. Og så derude vi hver dag, og var hjemme ved midnatstid og sådan noget. Og det gjorde vi igennem flere år. Og han røg så med, da vi tog til England. Men vi tog derover og indspillede det her demobånd, eller det et eller andet for noget, et lille selskab over i Bristol. Og der var vi så tog vi tilbage til London, hvor vi var inde hos Wilson, tror jeg han hed til efternavn. Jeg kan ikke huske hans fornavn. Men der var vi i hvert fald inde, og vi havde et nummer, der hed Satan's Fall. Der var 13,5 minut med 2, 3, 34 forskellige taktskifter og breaks i. Og det gik vi ind i hans studie. Og siger man, I øver bare sådan, nej, vi går bare lige på. Jamen, I er sikre på, nej, vi kører på. Så vi gik ind, og vi ligger bare nummer af, sådan der, bum, sådan der, slut, færdig. Men er noget, I vil lave om, og vi kan godt mixe og ændre det. Nej. Nå, det er sgu imponeret over. I går ind og spille nummer på 13 med alle de der forskellige taktskifter og breaks og så. Det sætter I bare lige i skabet. Hvordan kan I det? Så vi kan have vores nummer. Altså, hvis min mor havde vækket mig kl. 3 om natten og sagt, Simon Satans Fall, ja, så havde jeg bare spillet. Det lå simpelthen i baghovedet, det lå jo på ryggraden. Vi øvede simpelthen jo 24/7 næsten, bortset fra lige afbrudt arbejde. Ikke? Så det sad simpelthen bare i skabet, og når vi var ude at spille, det var nøjagtigt det samme, som vi havde indspillet. Det var det, vi lavede på scenen også. Og det har vi altid sat en stor ære i. At det vi indspiller på en plade, det skal vi kunne lave på scenen også. Alt det der med, at der skal alt mulige effekter, og det ene og det andet, og noget ekstra sang, noget som vi slet ikke kan lave, jamen, det skal bare ikke med på. Men der kørte vi bare derudad, og så kørte vi til, var det i 4 eller 85. Altså, vi havde fået en pladekontrakt nede i Holland. Holland, det blev vores andet hjem. Eindhoven specielt. Dynamo Rock Club nede i Eindhoven. Der var vi tit nede at spille. Og den og jeg var dernede til der var noget superstar jam, de havde lavet dernede med nogle engelske musikere, og der var vi så også med ind og lave det her. Og da vi havde fået en pladekontrakt med noget, der hed Ravon Records først, og så kom de her Roadrunner ind over, og overtog det en Case Vessels, hed han, ham der stod for det der Roadrunner. Og der havde vi lavet en kontrakt med ham, og der lavede vi så det første, eller to albums, var vi nåede at lave, med Merciful Fate. Og der blev vi så enige om, at det holdt ikke helt, den kontrakt, den var ikke god nok. Vi fik for lidt ud af det. Så der var King meget ind over med, og nu skulle vi finde noget andet, og han skulle ind og forhandle med ham, og sige, jamen det eneste måde, vi kan gøre det anderledes på. Altså, jeg har en kontrakt med jer som Merciful Fate. Så skal I finde et andet bandnavn. Så okay, det var ikke sådan lige nemt, fordi Merciful Fate, det hang jo ved os. Altså, folk, de kendte os undergrundsmusikken over i USA og i hele Europa. De kendte jo, vi var kendt overalt. Men der blev vi så enige om, så gik vi og lurede lidt på den, og der var Hank, så Hank var begyndt lidt med, vi lavede lidt forskellige andet på pladen. Så vi sagde, Hank, det er jo ikke det musik, vi spiller. Så stoppede han og lavede sit eget Fate. Og så blev vi så enige, Denner og King og jeg, vi talte sammen, jamen, hvordan kan vi fortsætte det? Og der røg Kim Rotzer fra os, trommeslageren. Så der var vi Denner og King og mig var vi tilbage. Men så blev vi enige om, at alle, der kendte Merciful Fate, de kendte navnet King Diamond. Så blev vi enige om, så hedder vi King Diamond Band. Sådan det jo, så kan vi føre det videre. Og så fandt vi så, der havde ham Jens, der tidligere havde været inden for mig som bas, mens jeg var i England. Han havde han havde kørt brass videre, men var så stoppet der, så han lavede sit eget band, som hed Geisha. Og der havde nogle svenskere med, blandt andet en trommeslager, fremragende trommeslager, Mickey D, som jeg spillede med alle de år i, jeg var i King Diamond, og som senere kom til, han spillede blandt andet Don Dokken, og i Motorhead i forskellige år, indtil Lemmy døde, desværre, ære ved hans minde. Og så kom han så videre til Scorpions, og der spiller han så stadig i Scorpions. Fremover, stadig i mine øjne, en af verdens bedste trommeslager. Og så havde han en god kammerat oppe i Göteborg, Andy LaRock, som også havde spillet noget guitar og nogle forskellige svenske heavy bands. Det var meget op i tid med det der svenske hår, det lange, og så
lidt stridt på toppen. Og det tog vi så til os også lidt. Og der fik vi så ham med os. Vi prøvede først en anden, et par stykker mere, men det hang ikke rigtig sammen. Der var en af de svensker, der var med på et tidspunkt, Floyd. Han var glimrende guitarist, slet ikke det, men han kunne godt lide en joint, sådan, eller nogle stykker. Og det havde vi jo bandlyst i bandet. Der var ikke nogen af os, der hverken joints eller kokain eller noget som helst. Det blev ingen af os, der rører noget som helst. Det gider vi ikke være med til. Vi spiller musik, og det er det. Så måtte vi skifte ham ud, så fik vi så Andy LaRocque med. Glimmer, han er jo stadig med i King Diamond. Den eneste tilbageværende. Så han spiller stadig med King Diamond. Og så kørte det bare derud i slag. Og det blev rigtig godt. Jeg elsker at spille det baner. Jeg fik også tilbud fra Don Dorgan, blandt andet i USA. Den sidste turné, vi var på i 87. Og der kom en ung pige, da vi spillede Lamours i Brooklyn. Der kom en af de her vagter omkring og spurgte, der står en ung pige, der gerne vil snakke med og sige, ja, det plejer der som regel at stå nogle stykker, der gerne vil, men så jeg tror, det er seriøst. Så hende røg jeg senere og satte mig ned og snakkede med. Og hun kom så med et tilbud, så hun var blevet sendt ud af Don Dorgan for at kigge over på Østkysten efter en bassist, der kunne passe ind i bandet. Og der var så nogen, der sagde til hende, når nu King Diamond kommer tilbage, så tag ind og se dem, så gå ind og se Timmy Høje Hansen, der spiller bass der. Han passer perfekt. Så hun er vinder, så jeg så jeres koncert. Du er som støbt til Don Dorgan. Han ville blive lykkelig. For sådan, så sagde jeg, lad mig lige tænke over det. Så jeg gik så væk og gik rundt og tænkte og snakkede lidt med nogle forskellige, vores buschauffører blandt andet, og Miki og Denner. Men jeg blev så enig med mig selv, så nej, altså, jeg elsker at spille det musik, som King Diamond lavede. Altså det musik vi lavede der, King lavede. Det var stort set ham, der lavede det meste af musikken. Jeg kunne godt lide at spille det musik, og det var mine kammerater, mine bedste venner. Så jeg var det udsigt sit arbejde, jeg beklager mig den. Jeg tror, jeg bliver, hvor jeg er, og jeg har det også godt, at jeg har familie hjemme, som jeg også gerne vil hjem til, og jeg skal ikke rykke rødderne op og flytte til USA, og det er jeg slet ikke indstillet på. Så jeg blev King Diamond. Det gik så ikke være bedre, end at da vi så kom, vi havde været på den USA-turné, da vi så kom hjem, så tog vi selvfølgelig på en Europa-turné, og rundt eller Tyskland, Holland, Belgien og England. Og der studerede vi så inde i Saga. Det gjorde vi som regel, når vi kom hjem fra en Europa-turné. Det var lille aften eller 22. december, tror jeg. Det var en af, jeg kan ikke lige huske præcis. Men da vi landede aften før, der havde jeg midt på Europa-turnéen kaldt bandet sammen og sagt, at når vi kommer hjem, så stopper jeg. Jeg havde en kæreste hjemme, og jeg havde fået en søn i august, året før, i 86. Det var 87. Og der kom jeg, vi kørte i sådan en forlænget Mercedes dernede på turnéen, og vi kørte direkte hjem fra, vi havde lige sovet lidt, men jeg stiger afsted med os, vi ville hurtigt hjem. Så jeg kom glædesråd med min kuffert op ad trappen, og så sæt dig, jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Men jeg nåede ikke at sige noget, så sagde hun, Tim, sæt dig, jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Jeg flytter. Så siger, hvad siger du? Jeg fik jo et chok, det kom som chok, lyn fra en klar himmel. Men vi havde så en søn der, og så siger man, hvad så med Miki? Ja, men hun havde gået og tænkt meget over det, men hun synes, hvis jeg ville, nu havde jeg jo sagt, at jeg ville stoppe musikken, fordi hun synes, jeg og min familie havde større ressourcer til, end hun og hendes familie havde. Så sagde det er fint, så skal der bare i år på siden, der skal under på det, så er det definitivt, så er jeg stoppet. Men det var ikke nogen sjov koncert dagen efter, da jeg skulle ind i Saga, for hun kom også derind. Og jeg kan ikke kunne se lige snart, at jeg kom. Så Hansen, hvad er der galt? Så nej, ikke nok, ikke? Det er der, jeg kan mærke det på dig. Kommer du lige ind til mig, han havde som regel sin eget dressing, for han skulle sidde og have ro til at lave sin ansigts-makeup. Og der kom jeg så ind til ham og satte mig ned. Og så gik han på klingen, og så brød jeg sammen. Fordi det var jo min... Jeg havde luret på en eller anden måde, om jeg kunne forestille alligevel, for jeg elsker at spille det musik. Jeg elsker at stå på scenen. Men det var så det. Og så sagde han bare alle ud. Jeg skal snakke med Timmy alene. Ud med jer. Alle sammen. Timmy, kan vi gøre et eller andet? Nej, det går ikke, King. Det går ikke. Jeg bliver alene med Miki. Han var 16 måneder. Så jeg var nødt til at blive... Jeg kunne ikke tage ham med på sådan et. Det er ikke, der gør jeg bare ikke. Hvis jeg skal være alene med ham, så skal jeg være en ordentlig far for ham, og så skal jeg være der for ham hele tiden. Det er ikke noget med, at jeg skal på en turné, skal han passe sig nogle fremmede i USA, mens jeg tager på turné. Den går ikke. Det går jeg ikke med til. Så det blev så ende på den karriere. Det sluttede der.
At der har så været lidt efterfølgende, lidt småting, var det 3 eller 94, hvor vi tog til Dallas over King, der bor King nu, og lavede en reunion med Merciful Fate, hvor det var King og Denner og Hank og mig, og så en anden trommeslager. Ikke Kim Ross kunne desværre ikke, der var han var noget postarbejder, og han havde noget et eller andet, han kunne ikke. Så vi fandt den anden, og så gik vi over og lavede et Merciful Fate album, reunion, og den blev så udgivet, og der var vi så, at der havde vi indspillet nogle et af de ældgamle Merciful Fate numre, som ikke havde været på plade før. Return of the Vampire. Og det vidste vi, at Metallica, det var et af deres yndlingsnumre med os. Dem, hvor vi voksede op sammen med, da vi startede sammen med Metallica, og indtil de pludselig kom på et manager, hvor de sagde, og vi kørte så stadig den der lidt opad, men ikke så meget som dem. De røg helt i top jo. Men der vidste vi så, at de var på turné i Mexico. Så vi fik fat i Lars Ulrik dernede og spurgte, Lars, du har altid elsket Return of the Vampire. Ja, for satan da. Så vi spurgte, kunne du tænke dig at spille trommer på det nummer, på den indspilning, vi laver her med Reunion of Merciful Fate? Det ville han i hvert fald. Det ville han helt sikkert. Skulle lige snakke med deres manager. De havde så en uge fri fra den turné i Mexico. Så han fik lov. Og han kom så sammen med sin trommelroadie, som i øvrigt var min gamle svoger, min søns onkel, og min søn var med derover. Så han blev genforenet med onkel Flemming, og de fløj så ind, og vi indspillede det nummer. Og det blev fantastisk. Larsen elskede at spille med på det her. Og der skulle de så i pinsen, spille som hovednavn på Gentofte Stadion, med adskillige bands på. Og der krævede de så, at vi skulle med på plakaten. Så vi åbnede hele ballet derude. Og folk var helt vilde. Det var fantastisk. Og så fik vi så tilbud om at være hovednavn på Arshock Festival i Holland for 60.000 mennesker nede ved Eindhoven. Og der tog vi så ned anden pinsedag, eller første pinsedag, tror jeg det var, og tog ned og headline den der, og det var fantastisk. Det var helt fantastisk. 60.000 mennesker, altså, lige snart man bare gik på scenen og løftede en arm op, så lige så langt øjet rakte, var der bare arme i vejret hele tiden. Det var sådan, man fik gåsehud og hårene rejse på armene. Og det var fantastisk at være sammen med de gamle gutter igen, og hygge sig og spille alt det gode gamle musik. Jeg havde øvet det sammen med den og Hank hjemme, inden vi tog afsted, så numrene sad der. Dem kunne vi stadig ikke. Nå, men det blev så ikke til mere end det, fordi jeg havde jo stadig mit arbejde, og jeg havde min søn og skulle tage mig af, så det blev, jeg sagde, jeg kan godt de her sådan lige hurtigt, men det der med at turnere og sådan noget, det bliver ikke til noget mere. Så. Det er det sidste, der var så. I 2011, der havde Metallica jo 30 jubilæum, og som de gode gamle venner de er, så havde de kontaktet os. Altså, jeg blev kontaktet af King og Ole Bang, vores manager, gode kammerat, kontaktede mig, om jeg kunne være interesseret i den 7. december 2011 at tage sammen med King, eller King ville så flyve ind fra Dallas, og så Ole og den og Hank og jeg skulle så flyve over herfra. Betalt af Metallica, med hotel og alt. Bare vi ville komme over og være med til deres 30 jubilæum og spille. De kørte over 4 dage, de havde. Og der var den 7. der var vi på scenen deroppe med, sammen med Lou Reed, var der også, og Marianne Faithfull, Kid Rock var der, og der var adskillige andre, nogle fra Anthrax og nogle af de der, som vi også kendte, som vi har mødt i USA. Så det var en fantastisk oplevelse. Så det over, så Metallica har jo et ekstra nummer, der hedder Merciful Fate, hvor de spiller potpourri på, og jeg tror det er 5 af vores sange, sådan mixet ind i hinanden, over sådan 6, 7, 8, 9 minutter eller sådan noget. Og det var vi så på scenen og jamme sammen med dem, og det var fantastisk. Bare det kom derover, da han stod og præsenterede os nede, den ligger i øvrigt på YouTube også, den der Merciful Fate with Metallica 2011, det er fra deres 30 jubilæum, hvor han står og præsenterer os, og what could be more natural than introducing King and his cohorts, Timmy, Hank, Denner, and the King himself. Og så folk gik fuldstændig amok. Salen eksploderede fuldstændig. Så det var helt fantastisk at stå derovre som ja, hvad var jeg der, nogen 50, og stå derovre og gå på scenen igen sammen med de gamle drenge, og så sammen med Metallica også. Så det var helt fantastisk. Så det var så det sidste, jeg har lavet. Så om der så kommer mere til føljetongen, det må tiden vise.
Jo, det var faktisk, ja. Det var faktisk også en fantastisk oplevelse. Vi pludselig blev kontaktet. Det er jo det her Stepulven, det er jo danske musikskribenter, som uddeler nogle priser, forskellige priser hvert år. Og det blev holdt inde i Bremen Teater, hvor vi blev inviteret ind her for 2 år siden, tror jeg det var, til marts eller sådan noget. Og vi havde så fået at vide, at vi skulle ind, fordi de ville godt tildele os pionerprisen, som blev givet til nogen, som har haft en stor betydning for dansk musik. Og der ville de så give os den for vores betydning for dansk heavy metal. Og det var stort for os, at vi har allerede fået nogen anerkendelse herhjemme, som Mercyful Fate eller King Diamond, hverken det ene eller det andet. Folk har bare, igen, skubbet til side, og musikskribenter har været sådan lidt efter os. Så det var en fantastisk skulderklap at få. Ikke fra, altså det var også musikanmelder, men ikke den, der sidder og skriver for aviserne. Det var nogle andre, som har set noget i det, og synes, at vi fortjener faktisk den ære at få overrakt den der, fordi, og det siger hun også, den unge pige, der præsenterer sig, og så er det fandme også på tide, at de får den nu. Så der blev vi så kaldt op og få den statuetten med Stepulven, hvor der står nede i bunden med Mercyful Fate og mit navn på og dato. Så det var fantastisk, det var en fed oplevelse. Så det var godt at få et skulderklap herhjemme for os, så det var dejligt. Det var vi stolte af.